Ja, Gorm. Score 5 mål på hjemmebane, så kan man være faktisk sige, skal det ikke være nok til at vinde? Jo, det skal det. Jeg synes egentlig også, at vi er godt med i kampen ind til tredje periode. Vi kommer for skidt ud til kampen, eller til tredje periode der. Og det er bare så pisse frustrerende. Fordi vi skal bare ind og vinde en kamp, især når vi laver 5 mål, som vi selv er inde på. Ja, vi må se på de fejl, vi laver i dag, og så skal vi rette op på den på søndag, fordi det er en vigtig kamp af dem her, og vi bliver simpelthen nødt til at vinde de kampe her. Er der en forklaring på, at man lige pludselig kommer ud til tredje periode, og så har Vojens, så har de scoret 3 mål på under 4 minutter? Vi er bare ikke klar. Jeg ved ikke, hvad fanden. Altså, vi er bare ikke klar. Altså, vi må bare se os selv i spejlet, og så bare tage os selv i nakken, for det er kraftet med i hånden, så at sige. Vi skal rette op på det til søndag, fordi det er nogle vigtige punkter her. Hvad har jeg sagt til jer ind i omklædningsrummet her efter kampen? Ja, det er nogle store bogstaver, der bliver sagt, men ja, vi skal rette op på det til søndag. Der er ganske få uger til slutspillet, det starter, og man kan sige, sådan fredag og søndag her mod Sønderjysk, det ligner jo rigtig meget slutspil, hvor vi er sammen med dem hele tiden. Hvad gør det ved jer, at nu er vi ved at være så tæt på? Jamen altså, vi skal ud og være mere tough. Altså, vi er simpelthen for sløset, og vi går simpelthen ikke nok ind i nærkampene. Vi mangler det der sidste derinde i playoff, fordi i playoff, altså hvis vi ikke går ind og giver noget tackle i blokken og skud, altså, så er vi hurtigt ud, og det ser vi bare i dag. 8 mål imod, det er fandme ikke i orden, så vi bliver nødt til at rette op på det til søndag. Ja, det får vi heldigvis mulighed for at rette op på. Hvordan skal vi rejse os, og hvordan gør vi det så ned i Sønderjylland på søndag? Ja, hvis vi skal se video, vi skal se de fejl, vi laver i dag, så skal vi rette op på dem. Og så skal vi bare komme med en anden energi. For vi er egentlig godt med de første 2 perioder. Og så må vi bare fokusere på 3 perioder, fordi det er sidste periode, det sælger. Så vi er nødt til at hænge os lidt op, og så komme videre til sidste kamp på søndag. Det satser vi på. Ind og slæk sårene, Gorm, og så er vi klar søndag. Jo, tak skal du have.